Ja, det er rigtig dejligt, at der er så meget natur rundt om, for det gør det meget mere hyggeligt at være her også. Hvis det bare var sådan en kæmpe campingplads, hvor det var sådan en teltnatur i stedet for, så er det jo ikke det samme at være her. Det er jo hyggeligt, at der er skygge, og at man kan lige finde et sted under et træ eller i en krog, og ungerne kan komme hjem og have plukket en buket blomster, eller hvad de nu synes er hyggeligt. Det betyder meget, synes jeg. At det ikke bare er lige 2 minutter fra byen. Det er dejligt, det ligger lidt her uden for Silkeborg. For mit vedkommende er det beliggenheden. Det er det. Ned til søerne, og så er det en god legeplads for børnene, fordi at den er så overskuelig for børnene. Man kan nemt lade 7-6-årige løbe rundt alene. Ja. De kan nemt finde op. Hvis de kan finde fældehuset, så ligger det rimelig centralt. Ja, og der er masser af andre børn hernede også. Ja. Og det er også rigtig dejligt. Og søde mennesker. Og så har der været så meget. Der har været så mange aktiviteter for alle børnene hernede, og der har været vandkamp, og så har der været snowboard en aften, og i morgen er der fodboldturnering. Det er rigtig dejligt. Og golfturnering. Og golfturnering, ja. Og der fik vi et fint stykke papir på, hvad der skete hele ugen. Og der var faktisk aktiviteter for børnene hver dag. Og igen, at ungerne selv så kan rende ned til det også, og så kan man komme, og de kan finde frem og tilbage. Det er rigtig dejligt. Så snart man forlader campingpladsen, så kommer du ud i fuldstændig stilhed og natur. Både med søerne og med skovene der rundt om. Men også mange ting, man så kan lave, hvis man gerne vil ud og lave noget. At man kan sejle en tur med det. Bådene dernede, eller lege kanoer, og man kan komme ud og shoppe lidt, hvis man vil ind i Silkeborg. Det er jo også dejligt for moren. Men der er rigtig mange ting at tage sig til med ungerne, hvis man vil ud på nogle ture herude omkring. Det er der.